Det må vi andre også. Find jeres telefon frem, og så finde teksten Livstræs Krone. Se, det er ingen af dem, der synger. De bliver ved med at synge herude, som jeg skruer ned for den. Nej, det kan vi ikke. Klar. Bare gå under Google og skrive Livstræs Krone. Google er vores ven. Til åbningen af Danmarks smukkeste juleudstilling. Vi er så mange, der glæder os til i dag. Og jeg kan love jer, det I kommer ind og skal opleve nu, det er helt magisk. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om, hvordan udstillingen overhovedet er havnet her i Viborg. Ved siden af mig står Pia Larsen, som bor her i Viborg. Og i juli måned, der skrev hun til Via Viborg, at hun havde set, at Johnny Haugaard han efterlyste et nyt sted at lave Danmarks smukkeste juleudstilling. Så Pia foreslog via Viborg, om vi da ikke skulle have fat på Johnny. Det synes vi var en god idé, så vi skrev til Johnny. Og jeg vil sige, konkurrencen var hård. Der var mange, der skrev til Johnny, da han efterlyste et nyt sted at lave udstillingen. Og vi er så stolte af, at du valgte Viborg. Tak for det. I august måned, der var vi nede og kigge på huset her, fordi det er vi begge to lidt forelskede i, og vi var ikke i tvivl om, der var kun én plan, hvis det skulle være Viborg, udstillingen skulle lande i, og det var plan A, og det hed Det Gamle Rådhus. Og så gik dialogen i gang med kommunen, om det her det kunne lade sig gøre, og vi er så taknemmelige for, at vi er kommet i mål, og vi har fået alle tilladelser, men I skal vide, at der er så mange, der har hjulpet med at få det her til at ske. Vi har brugt alle vores livliner, og det er alt lige fra folk, der har hentet nøgler, søgt tilladelser, fået fjernet containere. Vi har brugt alle SOS-linjerne til at få det her til at ske, og vi skylder
alle, der har bidraget positivt her. En kæmpe stor tak. Vi ikke var søde at give dem en stor hånd. Fordi det er nemlig det, Viborg kan. Det er Viborg DNA. Og vi vil hinanden, og der er ikke nogen, der ikke gerne vil hjælpe, hvis man spørger pænt om hjælp. Og det er den her udstilling simpelthen et resultat af. Det er et stort samarbejdsprojekt, og det er så fedt at få lov til at blive en del af det. Johnny, han får ordet lige om lidt, og så takker han sikkert alle de frivillige. Og jeg har lyst til at lige takke teamet på Via Viborg, fordi I har hørt på mange eder og forbandelser inden fra mit kontor, frustrationer, og I er bare som sædvanligt trukket i arbejdstøjet, og I er bare et fantastisk team. Så tak for indsatsen til jer alle sammen på kontoret. Og nu til dig, Johnny. Vi har fulgt med næsten dagligt i løbet af de sidste 6 uger, fordi det er faktisk den tid, der har været til at bygge det her op. Og vi bukker os i støvet. Vi er blown away. Det, I skal ind og opleve nu, det vi fatter ikke, at det kan lade sig gøre. Så tusind tak, fordi du har taget Viborg ind i hjertet. Og tak til dig, Pia, som fik det her til at ske. Giv lige en kæmpe stor hånd til Johnny, Pia, alle de frivillige. Og nu får Johnny mikrofonen. Ja. Vi er lige ved hen i kirken, hvor der blev holdt en fin tale. Tak for det. Og det er biskoppen, der holdt talen. Og der blev også takket til alle de frivillige der. Det vil jeg også gerne. Jeg vil gerne sige tusind tak for, at I har kæmpet som en sindssyg. Og jeg ved godt, jeg presser jer lige ud til det yderste, og så presser jeg måske lige lidt mere. Men jeg gør det faktisk kun af en god mening. Jeg gør det af hjertet, for jeg kan se, at der sker noget godt inde i jer alle sammen. Det kan godt være, når I tager hjem, I er trætte, men I er træt på en rigtig god måde. I falder nemlig hurtigt i søvn. Der er ikke nogen, der ligger sådan og vender og drejer sådan en halv, og siger, hvad skal vi nu, og skal vi lige ud og køre køleskabet rent? Nej, I når lige at lægge jer ned, og så falder I i søvn. Jeg plejer at sige, at sofaen det er den mest modbydelige ting, vi har. Det er den, der suger os ned. Der er ligesom sådan en magnet i sofaen. Men når man laver sådan noget her, når vi leger, så bliver det rigtig, rigtig godt. Vi har jo lært, hvad en krampe er. Det er ikke en, der er træls. Det er en, der holder materialerne på plads. Der er både i hele huset, er der cirka både omkring 40 kilo kramper. Og det er så små stykker stoltråd, der er skåret i 6 stykker, der er så gjort sådan her bagefter. Der er nogle af de frivillige hænder, de hænger i laser. Ja, så er der hentet adskillige sække mos. Jeg tror, vi er oppe over 200, ja, måske 200 sække grøn mos. Så er der hængende en masse hvid lav. Det har jeg godt sagt, det skulle vi ikke bruge i år. Det blev importeret fra Thy. Der har sat folk i Sønderjylland, der har bygget noget. Der har sat folk i Thy, der har bygget noget. Der har været en masse her fra Viborg af, og I skal have tusind tak, for I har taget så godt imod os, at vi har fået lov til at lege i jeres by. For vi kommer her som gæster, og det er jer, der repræsenterer byen, og vi har taget så godt imod alle steder. Det har været en fest. Og vi er Viborg, jeg ved også godt, jeg har presset jer også, og sikkert alle mulige andre. Og det lover jeg, det bliver jeg ved med. Fordi jeg har ikke rigtig et filter i mit hoved. Jeg ved kun, hvad pænt er, og hvad retning vi skal gå, og så må resten jo bare løse sig hen ad vejen. Nu håber jeg på, at alle gæsterne vil nyde udstillingen hele vejen igennem, og så håber jeg på, at I frivillige vil nyde udstillingen de næste måneds tid. Husk den her, det er med at leve i nuet. Udstillingen er her nu, det er jeres barn. Og en dag, så bliver barnet bare til støv igen, og så har I kun minderne. Nu skal vi have 2 til klipsnoren, fordi vi kan ikke nøjes med en. Vel? Vel, piger? Hej. Hej, biskop. Ved du hvad? I får lov til at klippe snoren.
Lisbeth Holder, om jeg er så heldig, at jeg lige må stanse dig her på den her smukke, smukke trappe. Mm. Du er her både som beskuer, men du har sandelig også været med til at bygge det hele op her. Næsten. Kan vi ikke starte? Ja, en del af det. Du er en del af en hele. Ja. Ja. Hvordan kom du overhovedet til at lære Johnny at kende, hvis vi nu går lidt længere tilbage? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi jeg havde vist bare hørt om ham. Og så fanger jeg jo hver gang, der er et eller andet med blomster. Ja. Og så var jeg på et kursus med ham også, og så har jeg været med. Ja, jeg så der udstilling på Nørrevorsborg. Og så har jeg været med på en herregård, der hedder Pallesbjerg, og jeg har været med i Hurup, og jeg har været med i Vestervig, og ja, har også været på Kulturfestival på Nykøbing Mors. Ja, og, med. Så og så kom han til Viborg. Din hjemby, du har sendt et ønske ud. Ja, det gjorde jeg. Det gjorde jeg. Virkelig. Ja. Hvad har du været med til at lave her i den her smukke, smukke sammen? Altså for at tage det baglæns, så har jeg plantet en hel masse hyacinter op i den store sal. Så har jeg selvfølgelig sat mange bøgeblade på. Jeg har lavet rosetter af vinblade. Jeg har været med til at lave domkirkens tag. Jeg har ikke været her så meget, fordi jeg arbejder lidt ved siden af. Så det er mest i weekenden, at jeg har været her. Men der er brug for kræfter, alle kræfter. Åh, ja, der har også heldigvis været mange. Ja, og vi har bare haft det så godt. Vi har været her tidligere, og vi har jo en glade. Ja, ja. Der er ikke en eneste, der er sur og hissig og altså, bider af hinanden, det kan kvinder jo godt gøre, hvis de er mange, ikke? Det jo, ved vi jo. Men ikke i jeres gruppe her. Der kan man mærke, at der er farven og glæde. Ja, ja. I dag er du her så som tilskuer, som beskuer, og jeg fulgte med dig lidt. Du sagde, ej, en stjerne, den havde jeg ikke set. Ja. Det der, selvom du har gået her i flere uger, så ser du nyt. Jeg har ikke engang set kælderen endnu færdig. Og heller ikke alle øver sig. Tag en lille klud med, for jeg tror, at dine tårer jamen, de har er rørende. Ja. Lad os komme til. Jamen, jeg synes, det er så flot. Det er så smukt. Ja, så flot, så flot. Vi har gamle rådhus. Har du nogensinde troet, at de ville komme til? Aldrig. Nej. Jeg håber, det kan blive ved med at være ham. Det kan det jo ikke. Nej. Og du skal sikkert gå her mange gange, fordi man ser noget nyt, og du skal have familie bestemt. Med. Ja. Ja, og vi håber, at alle får lyst til at komme og se den her enestående, fuldstændig fantastiske. Ja, det er virkelig så flot. Ja. Tak, Lisbeth. Og undskyld, jeg bliver lige piver lidt. Jeg kommer i kælderen, så lige meget hvad rum, så overgår det. Det gør det nemlig. Ja. Jamen, jeg er også glad for, at I var med. Jamen, vi er med, og vi søger udstillingen senere, og vi har sagt, at vi skal endelig bare komme. Vi siger på gensyn. Ja, det gør tak, vi. Fordi du tog dig tid til at så gerne.
Bente Larsen, nu har jeg lige fået lov til at låne dig 2 minutter, og vi har jo set dig tidligere programmer, hvor du har haft enormt travlt. Ja. Vil du fortælle lidt om din vej til Johnny? Hvordan lærte du ham at kende? Jeg lærte ham at kende igennem Facebook, hvor han har det der blomstermandens venner og sådan noget. Faktisk helt tilbage under den tid, da der var corona, og begyndte at følge ham der og fandt så ud af, at han lavede nogle udstillinger. Og har så været ude at se tre udstillinger, og synes, det har været vildt spændende og imponerende og noget helt andet, end hvad man sådan er vant til. Så. Og så kom det til Viborg, og sådan lige pludselig, man sad og kiggede en mandag aften på sin telefon. Hov, nu er der informationsmøde i morgen, og så tog det til. Så der sprang du ud i det og tænkte, ja. Og set udstillingen, det vil jeg faktisk godt være en del af. Ja, ja. Så kom du til informationsmødet. Hvordan finder man så ud af, hvad man skal lave? Hvad det er? Jamen så, altså på informationsmødet, der fortalte Johnny om, jamen hvad er det her for noget, og hvad er det, vi vil blive udsat for og blive involveret i og så videre. Og så vi ned og se huset her. Og så, jamen, så gik det nogle dage, før jeg så dukkede op hernede, og så gik jeg bare ind og gik ind og spurgte, jamen, hvad er der brug for, der bliver lavet? Og det var der nogen, der vidste. Og så var det bare, jeg tror, det første lavet hernede, det var sådan at sidde og vikle sådan nogle revlingegrene rundt, der skulle blive til sådan en skål, som nu står oppe i byrådssalen. Ja. Og hvad har du mere lavet? Jeg har hørt om nogle fugle, du også har haft gang i. Jeg er jo med til at lime nogle fugle. Dem, der hænger... Nej, de hænger op på loftet. Ja. Så har jeg limet sådan nogle juletræer af sådan nogle, hvad hedder det, piber fra egegrene. Eller guld på egebladet. Jeg har limet mosop. Det har I sikkert. Det har vi alle sammen. Så har jeg faktisk lavet en masse papir hernede. Ja, håndlavet papir, som hænger dernede, hvor man går ud. Og så nogle af dem hænger heroppe. Jeg tror ikke lige, de er kommet op endnu, men det kommer de. Fordi det er nemlig en proces. Det har Johnny også sagt, at der vil hele tiden ske noget. Hyacinterne vil springe ud, og I går og flytter ting og bygger videre. Ja. Nu i dag, åbningsdagen, der har du også selv været rundt og kigge lidt. Hvordan har det så været at være beskuer lige pludselig? Jeg har ikke været rundt og kigge endnu, efter at det lige blev åbnet, fordi der jeg tog lige hjem, og så kom så jeg ind igen. Så det er det, jeg skal nu, fordi at, altså, jeg vil sige, da jeg tog herfra, der stod det stadigvæk affaldssække herhenne, og det var sådan, det var ret hektisk til sidst, hvor sådan, jamen, alting blev båret væk, og egentlig også i morges, da jeg kom, jamen, så var ude foran en kæmpe container og græn og alt muligt, og sådan noget. Og så i løbet af få timer, det er de 240 frivillige. Præcis, ja. Men i hvert fald, vi har været rundt, og vi kan sige, at du kan glæde dig. Ja, ja. Og det lukker først kl. 10 i aften, så du har god tid. Jeg har god tid, ja. Og hele december måned. Ja, ja, ja. Åbningstiderne kan man finde på hjemmeside og så videre. Men tak fordi du lige tog et par minutter her, og god tur. Tak.